God dag. Nu kan jeg høre, at der er nogen, der har oplevet eller opdaget, at jeg har skrevet forkert i lektionsplanen. Fordi det er jo kapitel 5-7. Altså 5 skulle ikke bare springes over. Men så må vi jo bare tage det grundigere. Kapitel 5 er sådan et, at selvom vi har læst det, så skal det tages rimelig grundigt, fordi det er sådan for de fleste rimelig sort snak, indtil man lige finder ud af, hvad er det egentlig, det handler om. Men når vi så har fundet ud af det, jamen så er kapitel 5 rimelig nemt at arbejde med. Fordi det er et spørgsmål om at få opbygget det rigtige skema, og når vi har fået opbygget det rigtige skema, så er det på plads. Så tror jeg, at man måske kan se, at der er nogen, der har opdaget i snevejr. I Frederikshavn ser det faktisk ikke slemt ud. I Allerup, der ser det rimelig slemt ud. Og Poul, han sagde, at fra Aarhus og så nordpå, der ser det rigtig slemt ud. Han har brugt 2 timer på at køre op, hvor han bare bruger 1. Men nu må vi jo se, om vi kan holde øje med, hvordan vejret det udvikler sig. Hvis det bliver for slemt, så må vi jo stoppe, når det bliver for slemt. Vi skal ikke så langt. Ja, min budget er lige glad, den kører hjem. Altså, den kender vejen. Jamen, det er ikke noget problem. Men lad os prøve at kigge på, hvad levetid det egentlig er for noget. Vi kigger på, hvad det er, vi bruger. Så det, vi normalt arbejder med, det er jo, at vi har maskinerne. Og at maskinerne, det enten er fast omkostninger eller variable omkostninger. Alt efter, hvordan de slides. Men det, vi jo også skal kigge på, når vi kigger på det kapitel eller den bog her, det er, hvordan vi anskaffer tingene. Det er jo investeringskalkylen, hvor vi går ud og tager stilling til, kan det betale sig at anskaffe den, eller kan det ikke betale sig at anskaffe den. Det er også rimelig nemt. Men så en gang imellem skal vi også kigge på, jamen, hvornår skal vi indskaffe os andre ting? Hvor lang tid kan ting holde? Hvis man kigger på ting, der er meget, meget simple, som en bil, så ved vi alle sammen, at der er vilde diskussioner med, hvornår er det optimale tidspunkt at udskifte sin bil. Er det, når bilen den er 2 år gammel? Er det, når bilen den er 5 år gammel? Er det, når bilen den er 1 år gammel? Eller det, når bilen er 3 år gammel? Eller skal man ganske bare, når man har købt bilen, så beholde den, til den ikke kan mere? En af mine gamle chefer, han gik ud ind for at beholde den, til den ikke kan mere. Og han kører stadig rundt i hans Volvo Amazon, som han købte i 1962. Og det er en fin bil, eller hvornår han nu købte den. Den har nogle små ulemper. Den har ingen airbags. Det er tydeligt at se, at sikkerhedssætterne, han har der i, de eftermonterer. Det er også tydeligt at se, at han har eftermonteret blinklys. For den var oprindeligt født med, at man, når man skulle blinke, så trak man i sådan en lille arm, og så var der sådan en lille en, der vippede ud på siden. Men der har han fået sat blinklys på, det er en fin bil, han har. Han slipper rigtig, rigtig lavt i registreringsafgift, fordi det er en veteranbil, han kører rundt i. Men han kører ikke noget rundt, fordi den fungerer. Motoren, altså, når os andre har problemer med motoren, så kører vi hen på værkstedet, så sætter de diagnosesystemet i, og så fortæller de, hvor meget det koster at skifte de ting, der er. Når han har problemer med motoren, så kører han hen til mekanikeren, og så lukker han olien ud, og sætter møtryk på igen, og så hælder han olie på igen, og så siger han, så kan han køre 2 år igen. Altså, der er nogle ting med det der forældelse, hvor, altså, er det nu nødvendigvis, fordi tingene er slidt op, vi siger, de er forældet. Men der er 2 forskellige begreber i forældelse, vi er nødt til at tage stilling til. Vi er nødt til at tage stilling til, nej, først skal vi lige kigge på, hvad er det for en varighed, vi har. Den varighed, der giver den største positive kapitalværdi, det kalder vi den optimale levetid. Men nu vi kigger på den her største positive kapitalværdi, så skal vi kigge på, er ting fysisk slidt op? Når ting er fysisk slidt op, så begynder det lige pludselig at koste en hel masse penge at enten reparere dem, eller også renovere dem. Sådan at vi får den til at kunne køre igen. Det er den ene ting, der er. Men den anden ting, der er, det er, at ting kan jo også være slidt på grund af tiden. Altså slidt, fordi de er forældede i forhold til det samfund, vi har omkring os. Hvis vi har det, så risikerer vi, at lige pludselig, så vil de produkter, som vores konkurrenter de kan lave, være så meget mere avanceret, at vores produkter de bare falder ud af markedet. Så vi mister noget omsætning, fordi vi ikke fornyer vores varer. Så vores maskinpark skal vi hele tiden holde øje med, er den fysisk i god stand, men er den også i stand til at lave varer, der bliver ved med at følge med. Og hvis den er det, så er de hverken teknisk forældede, eller forældede ud fra et tidsperspektiv.
Vi skal have kigget på engangsinvesteringer, vi skal have kigget på identisk genanskaffelse, og så skal vi kigge på, hvornår skifter vi ud med ny teknologi. Hvis nu vi kigger på engangsinvesteringer, så starter vi med at beregne en kapitalværdi for hver mulig tidsperiode. Altså, hvis vi køber maskinen og beholder den i et år, hvis vi køber maskinen og beholder den i to år, hvis vi køber maskinen og beholder den i tre år, osv. Så når vi har regnet alle dem her igennem, så kigger vi på, hvorfor den ene giver os den størst mulige kapitalværdi. Den, der giver os den størst mulige kapitalværdi, det er den, vi vil bruge. Vi kan heldigvis bruge to metoder. Enten totalmetoden, så laver vi et budget for hvert enkelt år, og når vi laver budget for hvert enkelt år, så beregner vi kapitalværdien i alt for hver af de mulige kombinationer af antal af år. Eller også kan vi prøve at kigge på, hvornår vil den grænse indbetaling, vi får ved at beholde maskinen et år mere, stadigvæk overstige den grænse udbetaling, vi har ved at beholde maskinen et år mere. Det bliver nemmere, når vi kigger på tal i stedet for. Og her har vi nogle tal. Jeg har en maskine, den giver det første år et dækningsbidrag på 25.000, næste år 50.000, så kommer den op på 100.000, så falder det til 90.000, 60.000, 30.000 og 5.000. Altså en eller anden form for PLC-kurve, der kommer ind som dækningsbidrag. Det lyder som en fornuftig forventning. Hvis jeg kigger på skrabværdien for maskinen, jeg giver 200.000 kroner for maskinen, det første år, da den ved slutningen af år, 150.000 kroner værd. Så må jeg konstatere, så er værdinedgangen 50.000 kroner på den maskine her. Det næste år er den ved udgangen af år 110.000 værd, og så 80.000, 60.000, 40.000 og 20.000. Og ved udgangen af år 7, da den værdiløs, der kan jeg få det for den, den koster at pille ned. Så skal vi finde ud af, hvad er den optimale kombination af de ting her. Hvis jeg tager og kigger, jeg beholder maskinen i et år, så køber jeg den i år 0. Det koster 200.000 kroner i udbetaling. I år 2, der får jeg 150.000 kroner ind som skrabværdi. Nej, i år 1, undskyld, får jeg 150.000 kroner ind som skrabværdi og 25.000 kroner som dækningsbidrag. Så minus 200.000 og plus 175.000. Det skal godt nok være en god rente. Den skal være meget negativ, for det overhovedet kan betale sig. NB? Nettobetaling. Nutidsværdien 40.909 kroner ved den rente på 10%, som jeg nu har fastsat. Eller, det vil sige, det er Peter Lyngårds eksempel fra bogen, så det han har fastsat. Hvis jeg beholder den i to år, så det første år, nej, i år 0, så giver 200.000 kroner for at købe maskinen. Det første år får jeg dækningsbidrag ind på 25.000. Året efter får jeg 50.000 ind som dækningsbidrag og 110.000 kroner ind som skrabværdi. 160 plus 25, det er umiddelbart kun 185. Men når jeg tilbage diskonterer det, så finder jeg også ud af, at nutidsværdien, eller kapitalværdien, den er negativ. Den er minus 45.000 og 41 kroner. Hvis jeg kigger på, at jeg beholder maskinen i 3 år, så er det minus 200.000 plus dækningsbidrag, plus dækningsbidrag, plus dækningsbidrag og skrabværdi. Så når jeg tilbage diskonterer det, så bliver det minus 714, men stadigvæk en negativ kapitalværdi. Prøv at sige, nu beholder jeg den så i 4 år. Så kommer jeg op på, at jeg både får de 100.000 ind som dækningsbidrag og de 90.000. Så må det være minus 200 plus 25 plus 50 plus 100 plus 150. Fordi de 90.000 bliver suppleret med 60.000 i skrabværdi. Så får jeg en kapitalværdi på 41.633. Kører jeg i 5 år, 62.744 kroner. Kører jeg i 6 år, 66.131 kroner. Og kører jeg i 7 år, 57.408 kroner. Hvad er det kapitalværdi, det fortæller dig? Det fortæller mig, hvor mange penge jeg vil have i overskud eller underskud, hvis jeg går ned og siger til banken, I får hele den betalingsrække her sat ind på kontoen hvert år ved årets udgang. Hvor mange penge kan de give mig her nu? Og hvis det er de to første, der siger, jeg vil gerne have udbetalt 200.000 nu, og så indbetalt 175.000, så siger banken, jamen det koster 40.000. Fordi det koster de 25.000 kroner, der er i forskel, plus det koster rente i et år af 200.000 kroner. Så samlet set, så kapitalværdien er det, jeg får, hvis jeg tilbage diskonterer alle mine betalinger til år 0, og så sammenligner med den udbetaling, jeg har der.
Så svarende til, hvor mange penge skal jeg sætte i banken her nu, eller hvor mange penge kan jeg hæve i banken her nu, hvis jeg har den betalingsrække her, og banken får det i stedet for. Den der giver den højeste kapitalværdi, så konstaterer jeg bare, at maskinen, den skal leve i 6 år, og efter det 6. år, så lukker vi bare den her produktion ned. Det kan ganske simpelthen ikke betale sig at tage det 7. år med, hvor jeg får et dækningsbidrag på 5.000 kroner. Det kunne vi jo prøve at kigge på en anden måde. For vi kunne jo prøve at kigge på, hvad grænsebetalingen den er. Og så nøjes med at kigge på skrabværdien. Så skrabværdien, den er 20.000 ved udgangen af år 6, og den er 0 ved udgangen af år 7. Det vil sige, min afskrivning, hvis jeg tager afskrivningen alene, den er 20.000 kroner i år 7, men jeg får kun 5.000 kroner i en dækningsbidrag. Det kan aldrig nogensinde betale sig. Hvis jeg kigger på året før, så har jeg en afskrivning på 20.000 kroner, men jeg får 30.000 kroner ind i dækningsbidrag. Det kan umiddelbart godt betale sig, når jeg bare kigger på, hvordan grænsebetalingen den er ved at beholde maskinen et år mere. Så de ting skal jeg ind og kigge på, hvis det er grænsemetoden. Men her, efter totalmetoden, så vil jeg sige 6 år den optimale levetid. Vi hopper lige over og siger, nu kunne jeg godt tænke mig at kigge på identisk genanskaffelse i stedet for. Nu er min tankegang ikke, at jeg vil have maskinen én gang, og så når maskinen, den ikke, altså når produktionen den er slut, når jeg kommer hen over bølgen i PLC-kurven, så har jeg ikke nogen værdi af maskinen længere. Så i stedet for, så siger jeg, at jeg har en produktion, som jeg skal til at køre i al evighed. Den her produktion, jeg skal til at køre i al evighed, der skal jeg have fundet en maskine, der kan klare den her produktion. Hvor lang tid skal der gå fra, at jeg køber maskinen ind, og så til at bytte den ud igen? Altså princippet kunne være en taxavognmand, der siger, hvor tit skal jeg skifte min bil? Jeg ved, at jeg får et fast dækningsbidrag på 120.000 kroner om året, men hvor tit skal jeg skifte min bil for at køre billigst muligt? Og så er det den, vi forsøger at regne på. Der kan vi prøve at kigge på grænsebetalinger. Hvis vi kigger, så ligner beløbene en lille smule dem, jeg havde før. Men de er ikke helt mellem dem, jeg havde før. Hvis jeg går ind og kigger, så starter jeg med at sige, at mit dækningsbidrag, det må være en grænseindbetaling. I det første år får jeg 25.000, i det næste år 50.000, så 100.000, 90.000, 60.000, 30.000 og 5.000. De minder rigtig meget om dem, jeg havde før. Det gør de andre tal, der i øvrigt også fuldstændig. Nå, men så tager vi bare den, og så siger så prøver vi at gennemgå den ud fra det i stedet for. Hvis jeg nu har 200.000 kroner, og så køber en maskine for dem, så har jeg en maskine. Hvis jeg ikke køber en maskine for 200.000 kroner, så går jeg ned og sætter mine 200.000 kroner i banken. Hvis jeg siger, at min kalkulationsrente den er 10%, og jeg sætter 200.000 kroner i banken, så får jeg 20.000 kroner i renteindtægt. Men hvis jeg går ned og køber maskinen, så mister jeg 20.000 kroner ved at sætte pengene i en maskine, i stedet for at sætte dem i banken. De 20.000 kroner, må jeg sige, det er jo en offeromkostning ved at have den her maskine. For ellers havde jeg bare sat penge i banken og fået 20.000. Derudover, så har jeg en værdinedgang fra 200.000 til 150.000, 50.000 kroner. 50.000 plus 20.000, det er 70.000 kroner. Hvis nu jeg skal give 70.000 kroner for at få 25.000 kroner, er det så ikke en dårlig idé? Ja, hvis I ikke synes det, så skal vi lige snakke sammen i pausen. Det der er jo en dårlig idé, men hvis jeg håber på, at der kommer flere penge ind senere, så prøver jeg at regne videre alligevel. For hvis jeg kigger allerede i år 2, der koster det at have 50.000 kroner i indtægt. Min værdinedgang den er 40.000 kroner. Men jeg kunne jo rent faktisk have solgt maskinen for 150.000 kroner ved årets begyndelse. Det valgte jeg ikke at gøre. Det valg har jo kostet mig 15.000 kroner i rente. For ellers så havde jeg taget 150.000 kroner og solgt maskinen for, og sat ind på bankkontoen og få 15.000 kroner ind i renteindtægt. Så 40.000 plus 15.000, det er 55.000 kroner, det koster mig at drive maskinen i et år mere, og jeg får kun 50.000 ind, så er det 5.000 yderligere.
Næste år er det heldigvis bedre. Jeg får 100.000 ind. Min værdinedgang, den er faldet til 30.000 kroner. Jeg kunne have solgt maskinen for 110.000, så jeg kun tabt 11.000 i renter ved at beholde maskinen et år mere. 30 plus 11, det er 41. Så har jeg minus 45 og minus 5 og plus 41. Nej, undskyld, det passer jo ikke. 41.000 i udgifter og 100.000 i indtægter, det giver plus 59. Minus 45 minus 5, det er minus 50 plus 59. Hvis jeg regner med en rente på 0, så vil det jo allerede være overskud her. Men jeg regner ikke med en rente på 0, så jeg skal tilbage diskontere dem til nutidsværdi på et senere tidspunkt. Men set ud fra det her, så år 3, det er et godt år. Det giver overskud. År 4, der er indtægter på 90.000 kroner, udgifter på 28.000, et overskud på 62.000. I år 5 er der indtægter på 60.000 kroner, udgifter på 26.000. Det er et overskud på 34.000. Det ville vi også gerne. I år 6, indtægter på 30.000, udgifter på 24.000. Det ville vi også gerne. I år 7, indtægter på 5.000, udgifter på 22.000. Det er netto minus 17.000. Det ville vi ikke. Så vi vil stoppe der. Eller der. Hvis nu vi stopper i år 0, og så siger, det her ville vi ikke, så tjener vi 0 kroner. Det er rimelig nemt at arbejde med. Men hvis vi siger, nu kører vi igennem og laver den her, og så tilbage diskonterer den der til år 0, den til år 0, den til år 0, den til år 0, og den til år 0, og den til år 0, så får jeg en sum på 66.131 kroner. Hvordan vil de sætte i den her, der har jeg ganske simpelt skrabværdien herhen, og så aflæser jeg bare skrabværdien. Bare taget med et fast intervall, eller? Nej. Den har jeg oplyst. I eksempler. Ganske simpelt. René? I for eksempel, hvis man går, det er med udgangspunkt i, at man har pengene til at købe maskinen for. Nej. Det er det. Det er fuldstændig ligegyldigt. Hvis du har penge til at. Men hvis de der offeromkostninger er jo pengene, hvis du har pengene i banken. Ja. Hvis nu jeg ikke har pengene, og jeg går ud og låner 200.000. Så vil du bare betale dem. Så når jeg sælger maskinen over efter for 160.000 kroner, så sætter jeg dem ind på bankkontoen. Og så sparer jeg 15.000 kroner i rente næste år. Som jeg ellers skulle have betalt. Det samme. Altså, det giver præcis det samme, om jeg lånefinansierer, eller jeg finansierer med kassen. Det er fordi, den forudsætning, vi har, det er, at vi er på det perfekte kapitalmarked, hvor det koster det samme at låne og sætte penge ind. Og det vi er vant til, det er, at hvis vi låner, så skal vi betale rente, men hvis vi sætter penge ind, så får vi ingenting i rente. Hvis nu jeg går ned og så siger til min bankmand, jeg vil gerne have en kassekredit på 2 millioner kroner. Så hvis det er sådan, at jeg går ind og trækker penge, så betaler jeg bare rente af 100.000 kroner mere. Skyder jeg 100.000 ind, så betaler jeg bare rente af 100.000 mindre. Og så giver jeg 10% i rente på min kassekredit. Så vil det jo svare til, at jeg får 10% hver enten jeg skyder penge ind, eller jeg trækker penge ud. Så den tankegang fra en kassekredit, den kan vi jo godt bruge til det perfekte kapitalmarked. Så skal vi bare finde ud af, hvor meget giver vi på den her kassekredit. Hvor meget kunne vi alternativt få, hvis vi gik ud og satte pengene i noget andet. Og det ville måske være vores kassekredit, vi så går ind og arbejder med. Så forudsætningen er ikke helt skæv, men vi skal bare væk fra den der tanke, at der er forskel på, hvad vi låner til, og hvad vi sætter ind til. Hvis du har 200.000 lande, du er stående i alle 6 år, så tjener du, altså, og så får du jo renter. Ja. Så er det jo ikke meget, at du har tjent. Nej. Så kunne jeg bare sige, at de der 200.000 kroner, dem lader jeg stå, men så når jeg tilbage diskonterer til nutidsværdi, så giver det lige præcis 0. Det er jo det, der er træls af, at jeg har pengene, hvor jeg bare laver en passiv pengeanbringelse. Den vil altid give en tilbagediskon. Altså, hvis jeg tager, det skal forklares, metal. Jeg har 200.000. Det ganger jeg med 1 plus 10%. Og så har jeg
over 0 over 1. Altså, det er helt som det skal være, at jeg tager 200.000 kroner, og så får jeg rente af dem i et år, og så har jeg 220.000 kroner i stedet for, fordi jeg får 10% i rente. Men så når jeg skal regne nutidsværdi, så ganger jeg jo med 1 plus 10% i minus første, og så får jeg så nok 200.000 kroner. Så når jeg regner en nutidsværdi, så er den jo inklusive den rente, som jeg forventede at få. Den trækker jeg jo ud, når jeg regner nutidsværdi. For hvis jeg nu siger til jer, at I kan få 220.000 kroner om et år af mig, og I regner med, at I ellers skal have en rente på 10%, hvor mange penge må jeg så låne jer? I er jo rigtig, rigtig flinke mennesker, hvis I siger, at jeg må godt få 220.000. Og så om et år, så kommer jeg og betaler 220.000 tilbage. Hvis I tænker rationelt, ligesom en rationel investor, så vil I jo sige, jamen hvis jeg vil betale jer 220.000 om et år, og renten den er 10%, så kan jeg få 200.000 i dag. For det vil jo være det samme, I ville få, hvis I tog jeres 200.000 og gik ned i banken og placerede det. Men når jeg skal beregne nutidsværdien af det, så siger jeg, jamen hvis jeg skal betale 220.000 om et år, at jeg får 10% i banken i rente, så sætter jeg 200.000 kroner ind i banken i dag, der bliver ganget med 1,10, og så har jeg 220.000 om et år. Så nutidsværdi betyder jo bare, hvor mange penge skal jeg sætte ind i banken i dag, for at have det antal kroner om et år. Sværere er nutidsværdi jo ikke. Så i det eksempel, der er deroppe, at så, altså, hvordan finder du så den nutidsværdi? Jamen det er forholdsvis enkelt. Det er bare en lang formel. K0 er lige med minus 45.000 gange med 1 plus 10% i minus første plus 5 minus 5.000 gange med 1 plus 10% minus anden plus 59.000 gange med 1 plus 10% i minus tredje plus 62.000 gange med 1 plus 10% minus fjerde plus 34.000 gange med 1 plus 10% minus femte plus 6.000 gange med 1 plus 10% i minus 6. er lige med 66.131 Det er da i hvert fald en officiel måde at gøre det på. Jeg vil nok gøre det, at jeg skrev nutidsværdi, og så skriver jeg 10% semikolon og så trækker den der ned. Og så hvis jeg skal Excel til at regne, så skal jeg huske at sætte ligestegn foran. Det giver nemlig også 66.131. Men den formel der betyder i virkeligheden bare, at jeg tager tallene, og så i årets tal
i minus første, minus anden, minus tredje, minus fjerde, minus femte, minus sjette. Gang jeg med 1 plus 10%. Ja, det kan jeg se, det skal vi faktisk nu. Fordi den næste, den hedder udskiftning med ny teknologi. Den kan vi godt lige gennemgå først. Hvis man har en gammel bil. Den her gamle bil, den koster det første år 50.000 kroner at køre i. Det næste år, så bliver det lidt dyrere at køre i, så koster det 80.000 kroner at få den vedligeholdt. Det tredje år, så bliver det endnu værre, fordi så skal tandremmen skifte samtidig med, at gearkassen den skal skifte samtidig med, at olien i torque-sense-differentialet det skal skiftes. Så koster det 130.000 kroner at få den til at køre videre på vejene. Og en ny bil den koster 115.000 kroner. Jamen så vil jeg sige, at det første år, det er billigere end at købe den nye bil. Det andet år, det er også billigere end at købe den nye bil. Det tredje år, jamen, så er det faktisk billigere at køre i den nye bil i et år, end det er at køre i den gamle bil i et år. Fordi jeg skulle betale rigtig mange penge for reparationen. Når jeg skal kigge på en bil for eksempel, så vil jeg jo kigge på, at en ny bil vil ofte være mere brændstoføkonomisk end den gamle bil. Så de samlede driftsomkostninger burde jeg i virkeligheden inddrage, når de biler, jeg kigger på. Hvis nu jeg siger, at det, jeg sammenligner, det er to Passater, hvor den ene den er 1 år gammel, og den anden den er 10 år gammel. Jamen, så kan man argumentere for, jamen, så er brændstoføkonomien måske ikke så forskellig, fordi det er en bil i samme klasse. Hvis man kigger på en 20 år gammel Passat og så en ny Passat, så vil den nye Passat formentlig køre væsentligt længere på literen, end den gamle Passat den gjorde. Så derfor så burde man, ud over reparationsomkostningerne, inddrage brændstofudgifter. Kan man det? Ved I præcist, hvor langt I kører næste år? Ja, nogen gør. Altså, hvis nu det er sådan, at man ved, at man har 100 km på arbejde hver dag, så har man jo taget og sagt, jeg arbejder 220 dage om året. 220 dage om året gange 100, det er 22.000 km. Så kører jeg 5.000 km til ferie, og så kører jeg 10.000 km til sådan det andet skrav. Så kører jeg 37.000 km om året. Jamen, hvis man ved det så præcist, så kan man jo godt gå ud og lease en bil i de næste 3 år, og så sige, den er leaset med betingelsen, at jeg kører 37.000 km om året. Så skal bare hilse og sige, så skal man ikke flytte hjem til sin kone igen, som den ene ting, fordi så får man færre kilometer på arbejde måske, eller flere kilometer på arbejde. Man skal heller ikke skifte job. Altså, alle de her forudsætninger, man havde, dengang man indgik leasingkontrakten, dem skal man have fastholdt. Og det er jo det samme, når vi begynder at regne på sådan nogle ting her, og så lige pludselig inddrager, at så sparer jeg så meget brændstof. Jamen, så er det jo en forudsætning, der stadig er alt andet lige. Og hvis alt andet ikke er lige, jamen, så holder min beregning bare ikke. Men det kan vi godt håndtere. Så kan vi nemlig bare se bort fra det. Men lad os lige kigge i Moodle. Og det var der. Så er jeg blevet smidt ud. Hvad er det for noget? Og så skal I lige se, hvis jeg husker rigtigt, så er det den her. Nå ja. Det her det er noget, jeg har udsat nogle stakkels HR'ere for. Ja. De var oppe og slås med den lokale motorcykelklub, så
så skulle de bare udsættes for det her. For at sige på den måde, deres dumprocent, der var 42. Og de skulle kun regne investering og finansiering, ikke noget som helst andet. Deres dumprocent, den er så lav i forhold til nogle af de andre hold, der har gået herude. Det bekymrer mig lidt. Jeg synes 42, det var mig. Men det er det ikke. Jeg skal lige bruge en tom tavle lige om lidt. Så den tømmer jeg lige først. I øvrigt så er jeg lidt skuffet over det. Jeg havde regnet med, at jeg skulle have lov til bare at sidde og prikke til én med de der glående jern, og så sige, at nu skal vi have mundtlig eksamen. Men selvom jeg havde advaret jer sidste uge om, at man ikke behøver sådan komme op på 12 for at klare sådan bestå og ikke bestå, så dem, der har større opgaven den her gang, de har også sat sig på, at de vil ligge op i en høj ende. Så det tegner godt til eksamen til sommer. Det glæder jeg mig til. Juliane Esmeralda, hun er supersælger i et firma, der hedder et eller andet. De laver Uniwire hedder de. De laver en maskine, der hedder Pentacon. Og Pentacon, det er sådan en fantastisk maskine, hvor når man har en lastbil, der står, så kan man lige tage sin Pentacon, og så lige bare køre ind i lastbilen. Så har den sådan nogle sugekopper, der bare plukker pakkerne ud. Så selvom det bare er pappakker, der står derinde, de ikke står på paller eller noget som helst, så i løbet af halvanden time, så kan én mand tømme en hel lastbil, uden at han bevæger andet end højre håndled. Og det er en helt fantastisk maskine, de sælger der. Juliane Esmeralda, hun tager rundt og sælger de her maskiner. Og så har hun, nu hun er kommet ind på økonomichefens kontor, så har hun ønsket at diskutere, om ikke diskutere at ændre på bilpolitikken. Fordi det der med at køre rundt i de der gamle biler, som er 5 år gammel, inden de bliver skiftet ud, det kan ganske simpelt ikke betale sig, har man fundet ud af. Så hun har kigget på, at hvis nu man kun kører helt nye biler, så koster det ingenting at få den skiftet. Helt gratis at få den serviceret det første år. Det næste år, så koster det 7.000 kroner. Og det vil selvfølgelig sige, at det er heller ikke så dyrest. Det tredje år, så koster det 13.000 kroner, og så stiger det helt op til 25.000. Men det må da kunne betale sig at skifte bilerne forholdsvis hurtigt, fordi man kan se, at udgifterne de bare stiger. Og hun kunne godt tænke sig at høre, at det er ikke rigtigt, at det godt kunne betale sig at skifte bilerne. Så det skal vi hjælpe hende med. Det kan vi også sagtens. Hvis nu jeg tager og så skriver de der oplysninger af, så behøver vi ikke at have dem til at stå der. Så tænder jeg lige lys. Og snyder. Fordi jeg ikke kan huske tallene uden. Jeg skal have et år. En skrabværdi. En afskrivning. Jeg skal have nogle renter. Jeg skal have noget vedligehold. Så får jeg en grænsebetaling. Kapitalisere. Så skal jeg have en nutidsværdi. Så skal jeg have en sum af nutidsværdi. Og så skal jeg endelig have en gennemsnitlig.
NB nettobetaling. Og så vil jeg ikke have flere kolonner. Og så laver jeg lige herover, at I er lige med 15%. 0, 1, 2, 3, 4 og 5. Og min skrabværdi, jeg køber den for 470.000. Så falder den efter det første år til 420.000. Til det andet år falder den til 380.000. Og så 340.000. Og 300.000. Og 260.000. Mit vedligehold, det var i år 1, 0 kroner, i år 2, 7.000, i år 3, 13.000, i år 4, 18.000, og så var det endelig i år 5, 25.000. Så langt, så godt. Hvis jeg køber en bil for 470.000, og den efter det første driftsår kun er 420.000 værd, så må jeg konstatere, at jeg har tabt 50.000 kroner i værdi på bilen. De 50.000 kroner, noget af det er slid, hvor mange kilometer jeg har kørt, men noget andet det er også, at bilen den er nu et år gammel, og en et år gammel bil, selvom den ikke har kørt en eneste kilometer, så er den nogle gange mindre værd end en helt ny bil. Så de 50.000 kroner, det må jeg bare konstatere, det er et tab. Jeg kunne i stedet for at købe for 470.000 kroner bil, så kunne jeg sætte dem i banken, få 15% af 470.000. Det er 70.500. Til gengæld, så giver jeg ingenting i vedligehold. Altså, jeg kunne have sat 470.000 i banken i stedet for at købe min bil. Hvis jeg havde sat 470.000 i banken, så havde jeg fået 15% i rente. Så 15% gange 470.000, det er 70.500. 50.000 plus 70.500 plus 0, det må være 120.500. Det er over 1 kroner. Hvad skal jeg gange over 1 kroner med for at få 0 kroner? Det er jo meget nemt, fordi det er jo 1 dividerer med 1,15 eller 0,869565. Så nutidsværdien er 120.000. Den er kun 104.783. Jamen jeg siger, du har lige sagt, at vi til sagen igen også. De 120.500 kroner, det er i år 1 kroner. Hvis nu jeg skal tilbage diskontere år 1 kroner til år 0 kroner, så ganger jeg med 1,15, altså 1 plus renten i minus første. Det svarer til at tage 1 dividere med 1,15. Og 1 dividere med 1,15, det er 0,869565. Altså det der står der er bare 1 dividere med 1,15. Fordi jeg skulle have 15% i rente i et år. Resten af beregningerne i den her linje, dem skal jeg nok lave lige om lidt. De giver bare ingen mening overhovedet at lave nu.
men de gør det lige om lidt. Så jeg tager de år 2 først. I år 2, hvis jeg beholder bilen et år mere, så falder den fra 420.000 i værdi til 380.000 i værdi. Det vil sige, at min afskrivning, den må være 40.000 kroner. Men jeg kunne jo vælge, i stedet for at beholde bilen i år 2, så kunne jeg have solgt den den 31. december sidste år til 420.000. Hvis jeg har gjort det, så har jeg haft 420.000, som jeg kunne sætte i banken til 15%. 420.000 gange 15%, det er 63.000 kroner. Jeg har tabt i rente ved ikke at sætte penge i banken. Så har bilen alt i alt kostet mig 40.000 kroner i afskrivning, 63.000 kroner i rente og 7.000 kroner i vedligeholdelse. Samlet set, så må det være 110.000. Som er betalingen for at beholde bilen et år mere. Men de her 110.000 kroner, det skal jeg også lige huske, de er i år 2 kroner. Og så nu er jeg tilbageregnet år 2 kroner til år 0 kroner. Altså, hvor mange penge skal I have nu for at give mig 110.000 kroner om 2 år? Eller hvor mange penge vil I give mig nu, for at jeg giver jer 110.000 kroner tilbage om 2 år? Jamen, så må jeg sige, så ganger jeg med 1,15 i anden. Det der må være lige med 0,75614. Når jeg dividerer med 1,15 i anden, så er det jo fordi renten i 2 år, det må jo være 1,15 gange 1,15. Eller 1,15 i anden. Så når jeg skal tilbage regne det der til år 0 kroner, jamen så må jeg jo sige, så skal det tilbageregnes 2 gange med 15%. Og så bliver det kun 83.176 kroner. Jo. De 110.000 kroner, det var i år 2 kroner. Dem ganger jeg med 1,15 i minus anden, eller dividerer med 1,15 i anden. Det vil sige, i virkeligheden ganger jeg med 0,756144, og 110.000 gange 0,756144 er 83.176. Er det samme formen på den anden, hvor du siger grænsebetaling, og så gange parentes 1 plus 0,5, og så er det minus først? Ja. Det er det samme, der står ikke i kæmpe. Det er det samme, der står der. Ja. Det her, det er i... Altså, den der, det er lige med 1 plus 15% minus første. Fordi... Så over 2, så er det ja. 1,15 er bare 1 plus 15%. Her er bare for doven til at skrive hele parentesen. Hvis nu jeg har 104.000 kroner som nutidsværdiudgift i år 1, og 83.000 kroner som nutidsværdiudgift i år 2. Hvor meget har det så kostet mig i nutidsværdi at have bilen til at køre i 2 år? Det må jo være summen af de to. Og dermed 187.958. Hvis jeg har... På den der? Ja. Jeg siger, at min grænsebetaling i år 2, den er 110.000 kroner. Den er jo i år 2 kroner. For at få den omregnet til år 0 kroner, så ganger jeg med 1,15 i minus anden. Eller dividerer med 1,15 i anden. Og når jeg tager 1 divideret med 1,15 i anden, så får jeg en faktor, der hedder 0,756144. Og så når jeg ganger det
med de 110.000, så får jeg 83.176 i nutidsværdi. Altså, hvis jeg til 15% i rente sætter 83.176 kroner i banken, så kan jeg om 2 år gå ned og hæve præcis 110.000. Det er bare den kumulerede. Heroppe der vil jeg stå 104.783. Hvis jeg nu har 187.958 kroner til at stå på en bankkonto med 15% i rente, hvor meget kan I så hæve per år, hvis det er sådan, at I vil hæve lige meget hvert år? Man kan også spørge på en anden måde. Hvad er det årlige gennemsnit i årets kroner af en nutidsværdi på 187.958 kroner? Og hvis I besøger de dem to, så får I bare fri nu, så får I lov til at gå hjem. Nej, så er jeg netop, vi skal høre efter. Kender vi en formel, der kan bruges til at fordele en nutidsværdi ud på et antal år? Sikkert. Når du spørger sammen, så gør vi. Har I hørt om en formel, der hedder ydelse? Eller hvis jeg tager på lommeregneren, en der hedder PMT. Payment. Hvis nu jeg kigger, så har jeg en N, der er lige med 2. Jeg har en I, der er lige med 15%. Og jeg har en present value, eller en nutidsværdi, der er lige med. Og så for at få det pænt, så skriver jeg minus 187.958 kroner. Min fremtidsværdi, den er lige med 0. Så hvis jeg vil have ydelse, eller PMT, så giver den 115.616 kroner. Hvorfor har jeg sat minus foran? Det er fordi, når jeg taster det ind i Excel, eller taster det ind på lommeregneren, så hvis jeg ikke har sat minus foran, så vil det resultat der komme ud som et minus. Og så for at få et pænere resultat, så sætter jeg minus derop. Jo, det skal jeg nok. Jeg skal lige høre leven først. Det er to sat, du sætter, det er fordi, det er fandme år. Ja, det er fordi. Så sætter du bare 3. Nemlig. Jeg snyder lige. Hvis nu jeg tager ydelse er lige 187.958, så ganger jeg den med en formel, der hedder 0,15 dividerer med 1 minus parentes 1 plus 0,15 i minus anden. Jeg skal lige tjekke den formel der. Den er god nok. Og så når jeg regner det der ud, ganger det ud, så får jeg
115.616. Men den måde, jeg snyder på, det er, at jeg går jo ind, og så siger, at lige med ydelse, og så ind i den, der bliver jeg spurgt efter, hvad er renten? Hvad er antal perioder? Hvad er min nutidsværdi? Hvad er min fremtidsværdi? Og så er der den der type, som er enten forudbetalt eller bagudbetalt, den sætter jeg til 0. Jeg kan ikke huske rækkefølgen af argumenterne, så jeg kan ikke huske, hvordan man skriver det ind, men jeg kan åbne Excel, og så gøre det. Ydelse og rente over ydelse. Og fremtidsværdi. Så kommer til at stå 0,15 semikolon 2 semikolon minus 187.958, og så en parentes slut, og så enter. Så er der lige to små detaljer. Den ene detalje, det er, at de her har ikke den samme rækkefølge, hvad enten man arbejder på en dansk version eller en engelsk version, og de er heller ikke den samme rækkefølge altid, hvis man kører på en Mac i stedet for. Det er Mac. Det er også Windows. Det er også Windows. Det er dejligt. Det er den, der er det samme. Fremtidsværdi og type står i firkantede parenteser, hvis I kigger på den der gule lap, der kommer frem nedenunder. Og når de står i firkantede parenteser, så kan man udlade dem. Så bliver de sat til 0, hvis man udlader. Men den der skulle også meget gerne give 115.616. Hvad siger du, det er udtryk for? Det er udtryk for, at den gennemsnitlige årlige udgift, hvis jeg beholder bilen i 2 år, målt i årets kroner, den er 115.616. Så det ene år, der koster den 120.000, og det andet år koster den 110.000. Så er det i gennemsnit i årets kroner 115.616. Men hvorfor? Jamen, jeg tænker bare, fordi hvad skal du sammenligne det tal med, fordi hvis du ser det, sammenholder det med... Jamen, det er så det, jeg gerne vil regne ud nu. Okay. Fordi nu kunne jeg godt tænke mig at lave det her om. Og så snyder jeg jo, fordi jeg kan jo bare viske. Hvad hvis jeg kun har et år, og min nutidsværdi, den hedder 104.783. Og så jeg taster ind her. Ja, så er det 0,15. 1 semikolon minus 104.783. Nu skal lige se. Ej, den burde kunne lade sig gøre i hovedet. Jeg skal nok vise jer, hvordan jeg snød bagefter. Hvis nu I tager 120.000 i år 1 kroner, og tilbageregner den til nutidsværdi til 104.000, hvad er det så i gennemsnit i år 1 kroner, når I kun har et beløb? Hvis det ikke giver 120.500, så ved man med sikkerhed, at man har lavet en fejl. Men det er jo derfor, når man laver række 1, altså, så giver det jo ikke nogen mening at regne den ud. For man ved jo med sikkerhed, at det er det, der står der. Hvis jeg skifter bilen hvert år, så koster det mig 120.500 kroner at køre i bilen i et år. Målt i årets kroner. Hvis jeg skifter bilen hver andet år, så koster det i gennemsnit 115.616 kroner. Ja, det er ikke sammenlignet. Det er jo ikke sammenlignet, så, fordi så er det jo værdier for 2 forskellige år. Ja, men målt i gennemsnit i de 2 år, så er det 115.000. Så har jeg taget hensyn til rente og alt muligt andet. Men i gennemsnit, så er det per år 115.616 kroner.
Det er da så... Hvor fanden skal vi så regne det hele om til nutidsværdi? Det forstår jeg simpelthen ikke. Vi skal regne det om til nutidsværdi for at få den, hvad hedder det, summen af nutidsværdierne. Når vi har den her, som bare er den summerede nutidsværdi, så er det den, vi bruger til at regne gennemsnittet ud fra. For det er jo den, vi sætter ind her i vores ydelsesformel. Så vi er nødt til at regne det om til nutidsværdi for at få noget, som er fællesbenævnt. Og så når vi har gjort det, så kan vi sprede den ud igen. Vi kan ikke bare tage over 1 kroner over 2 kroner og så regne gennemsnit af, uden at regne om til nutidsværdi. Desværre. Jeg prøver lige at tage et år mere, fordi det falder da godt nok mig, synes jeg. Jeg kigger lige på det tredje år. Der sparer jeg også, eller koster mig 40.000 kroner i afskrivning. Jeg kunne have solgt bilen for 380.000. Det gjorde jeg ikke. Så må det koste mig 15% af 380.000 kroner i renter. Ikke har jeg gjort det. Det er 57.000. Det koster mig 13.000 kroner i vedligehold. 13 plus 57 plus 40, det giver ved et sjovt tilfælde 110. Det er også det med vilje. Hvis jeg skal omregne over 3 kroner til nutidsværdi, så skal jeg gange med 1 divideret med 1,15 i tredje, eller 0,6575. Altså 1,6. Så bliver de 110.000 kroner til 72.000. kroner. Hvis jeg lægger det til de 187.000, så får jeg 260.285 kroner. Og så bare for at være ond, så kunne jeg også godt tænke mig, at med 3 år og minus 160.285 kroner, så vil jeg også gerne vide, hvad bliver det så per år? Det er ikke 160.000, det er 260.000. Jeg gætter på 113.999. Lyder det rigtigt? Der er ingen, der brokker sig i hvert fald. Det er da billigere end det der. Hvis nu jeg kigger, så min grænsebetaling på 110.000 kroner, den var lavere end gennemsnittet sidste år. Hvis jeg har et gennemsnit på 115.000, og det næste år koster 110.000, skal gennemsnittet så falde, eller skal gennemsnittet så stige? Det skal falde. Det gjorde det også. Jamen, så lad mig da prøve at beregne grænsebetalingen for år 4. Brian, var det et hurtigt spørgsmål, fordi ja. Når du får renterne, er det så ikke, fordi du gerne har 340.000 kroner? Jo. Jo. De er det 57.000, hvad går der altså til 51.000? Nej, det er 380.000.
Nå, så det er simpelthen bare synet, den er galt med. Jamen, så er der det handler om, det er, at det er jo ikke årets beløb. For det der, det er jo per 31.12, den er 340.000 værd. Yes. Jeg kunne have solgt den sidste år for 380.000. Yes. Så det er i T minus 1, man skal gange. 340 minus 340.000 i afskrivning. Jeg kunne have solgt den for 340.000. Det gjorde jeg ikke. Så det har kostet mig at rente 340.000. Og dermed 51.000. I renter. Det koster 18.000 kroner i vedligehold. Så må det koste 109.000 kroner. Ja! Yeah. 109.000 kroner. Det er lavere end 113.000. Da det er det, så ved jeg, at mit gennemsnit det også vil falde. Så laver jeg resten af beregningen i rækken. Jeg ganger med 1,15 i minus 4, eller dividerer med 1,15 i 4, og så er det 0,57. En, syv, fem, tre, og så har jeg altså ikke plads til at have min ydelsesform til at stå længere. Når jeg ganger de 109.000 med 0,571753, så giver det 62.321. Og når jeg lægger det til de 260.285, jeg har som akkumulerer nutidsværdi i forvejen, så er det 322.606 kroner. Og det vil jeg så indsætte her i min formel, 4 som n. Og nutidsværdien, den var så minus 322.606 kroner. Og så får jeg et gennemsnit på 112.000. Lige 198 kroner. Det falder stadigvæk. Så kunne jeg godt finde på at køre videre. I år 5, 40.000 kroner i afskrivning. 15 gange 300.000, eller 15%, det må være 45.000. 40.000 plus 45.000 plus 25.000 giver 110.000. Er lavere end 112.000, så mit gennemsnit må også falde i det sidste år. 1 divideret med 1,15 i femte er lige med 0,49 7,1 7,7, og 110.000 gange 0,49 og så videre, det er 54.000. kroner. Det lægger jeg til de 322.606, som jeg havde i forvejen. Og så får jeg 296 kroner. Det sætter jeg ind hernede med 5 år. Og så får jeg 112.553 kroner. Og så er jeg jo ked af at fortælle Juliane Esmeralda,
at det at beholde bilerne i 5 år, det faktisk er det mest økonomiske. Om Passat'er, de kan simpelthen ikke leve i 6 år. Ja, det er sådan en... Nej, hvad hedder det? Det er ligesom med toner. Altså, man kan ikke få benzin til 6 år gamle Passat'er. Eller diesel. Det kunne godt være 6 år, eller 7 år, eller 8 år, det var bedre. Men det ville hun jo aldrig nogensinde argumentere for. Formentlig. René? Er det så per definition, at når gennemsnitsløsoptalingen begynder at stige igen, så er det dårligt for dig? Ja, så bliver det en dårligere forretning. Så kunne det ikke betale sig længere. Hvis nu jeg kigger på den her, og så siger sådan en sælger, der sidder der sådan nogle kæmpe store industrimaskiner, hun får de der 600-700.000 kroner om året i løn. Og så jeg kigger, det bliver 443 kroner dyrere om året at have bilen, hvis hun skal have skiftet bil hver fjerde år, i stedet for hver tredje år, eller hver femte år. Det bliver, og så skal jeg lige regne ud, at det er jo sådan, hvad hedder det, næsten 1.500 kroner, 1.450 kroner dyrere om året, hvis hun skal have skiftet bil hver tredje år, i stedet for hver femte år. Er der mange penge i at sige til hende, at hun skal køre en 5 år gammel bil, inden hun får den skiftet, i stedet for at hun skal køre en 3 år gammel bil? Ja. Ja, og derfor så kender jeg en virksomhed, der siger, at man aldrig nogensinde må have lov til at køre en bil, der koster over 300.000 kroner. For man skal ikke sende det signal til kunderne, at man tjener masser af penge. De må gerne lov til at køre i en Opel Vectra med den største motor, man overhovedet kan få, hvis bagklappen den bare er blank, så man ikke kan se, at det er en dyr bil. Men man må ikke komme ud i en Mercedes, man må ikke komme ud i en eller anden, der lugter af dyr bil, fordi det viser, at man tjener for mange penge. Det må være der mange af det lov. Jeg tror, det er fint i Tyskland. Ham, der er direktør i selskabet nu, han har påpeget over for den europæiske præsident, at hans kollega i Tyskland, han kører rundt i en BMW M5. Det så gjort, at han som den eneste i Danmark, der får han lov til at køre i en Audi A6. Dog med den lille motor. 2,8 liters motor eller sådan et eller andet. Altså, der er ikke nogen grund til at ynke ham. Han har en bil til 600.000 kroner, som han bare betaler skat af. Altså. Men set i forhold til en BMW M5, så ved jeg godt, hvorfor en jeg vil foretrække. Hvis det ikke er snevejr. Den beregning her, når den begynder at stige igen, så siger vi, der stopper vi ganske simpelt. Men så længe det ved med at falde, så siger vi, så kører vi videre et år mere. I den beregning, når vi kigger på den, så hvis vedligeholdelsesomkostningen, den var fast, hvis den ikke stiger, så vil den tekniske levetid være afgørende for, hvor længe vi skal beholde bilen, i stedet for en økonomisk levetid. For hvis vedligeholdelsen den ikke stiger, så bliver der bare flere og flere år at fordele afskrivningen på. Så medmindre der er noget, der stiger i omkostninger, så skal tingene holde, maskinen holde så lang tid som overhovedet muligt. Men er der noget, hvor der er stigende omkostninger, så skal vi ind og lave den beregning her hver gang. Nu har jeg den der. Så kan I godt huske, at før sagde, grænsebetalinger. På min gamle bil. Så det første år, så skal jeg reparere den gamle bil for 45.000. Det næste år, så skal jeg reparere den for 80.000. Og det tredje år, skal jeg reparere den for 130.000.
Og den er så gammel, at der ikke er nogen afskrivninger på den længere. Altså, den er værdiløs som udgangspunkt, allerede i forhold. Det er sådan en 22 år gammel Passat. Den er ved at have gjort det godt. Hvornår kan jeg overbevise økonomichefen om, at jeg skal skifte? Hvis nu jeg køber en ny Passat, hvad giver jeg så per år for den nye Passat? Hende der økonomichefen hjemme med mig, hun siger 45.000, det er billigere at køre videre i den gamle bil. Der er ikke noget at gøre. Så kommer jeg over to, og så siger nu, prøv lige at se, nu er det steget med 35.000 i vedligeholdelsen koster. Ja, siger hun. Men hvis du skal have en ny, så ved jeg, at den i gennemsnit koster 112.553 kroner. Så er 80.000 kroner trods alt stadig billigere. Så du kører bare videre i den gamle. Så kommer jeg i år 3. Så siger hun stadigvæk, at det koster 112.553 kroner at få en ny. Så siger jeg, ja, men det gamle, hvis jeg kan køre ved den, så koster det 130.000 kroner at få den repareret. Og derudover, så er der ingen sideairbag, så hvis jeg skal køre med Simon, så er det livsfarligt at køre i den. Så siger hun, du behøver slet ikke argumentere mere. Fordi 130.000 er mere end 112.000. Det, nogen synes er ulogisk, det er, at herover bruger jeg grænsebetalingen, mens herover der bruger jeg gennemsnitsbetalingen. Men det er fordi, når jeg først er gået over på at køre efter Passat, som bliver udskiftet hver femte år, så ved jeg jo, at det, jeg skal sætte af til bilomkostninger, det er 112.553 kroner om året. Hvert eneste år i alle evighed, så sætter jeg det i budget. 112.553 kroner per bil, plus lidt til brændstof. Så er det rimelig nemt at arbejde med. Den kan det godt være, at vi skal tage en enkelt af mere på til. Så bare for sjov skyld. Kan jeg vide, om der ikke er en i bogen? Måske. Den her sidste, det er jo det, der står her, at så længe grænsenettobetalingen overstiger den gennemsnitlige nettobetaling på et nyt anlæg, så skal vi beholde vores gamle anlæg. Og det er bare beslutningsreglen. Men i min verden, så giver beslutningsreglen meget, meget mere mening, når man kender den med nogle tal fra nogle maskiner, man kender selv. Så er det nemmere at forstå. Der kommer en ny Passat til sommer. Hvordan påvirker det prisen på den gamle Passat? Lasse, den falder. Har du set den nye? Det har jeg ikke. Nej. Den måske. Er der nogen af jer, der kan huske en Peugeot 207? Den Peugeot, der havde den korteste levetid af nogen Peugeot overhovedet. Den har sådan nogle fantastisk flotte lygter.
Så nogen, hvor de var knækket op midt på, og så var der næsten glas helt op til forhuden. Og de der designere, der havde lavet de der lygter, de var så stolte af det. Og kunderne, de syntes, det var så grimt. Så da man ikke tog 206'eren ud af modelprogrammet, men solgte den videre sammen med 207'eren, så konstaterede man bare, at der var ingen salg i 207'eren. To år efter 207'eren, da man kom på markedet, der kom 208'eren. Der havde man lige for korte lygter, sådan de lignede rimelig normale lygter. Godt nok stadig med knæk, men de så pænere ud i kundernes øjne. For 208'eren, den blev solgt på bekostning af 206'eren. Men 207'eren, det var en flop. Når man har det, så skete der altså det, at 206'erne, som brugte biler, de steg i værdien, da 207'erne den kom på markedet. Det er fuldstændig ulogisk, at det kan lade sig gøre. Men gang imellem, så når der kommer et nyt produkt, for eksempel Windows 8, altså ikke fordi jeg vil pege fingre af nogen eller noget som helst, så bliver man godt nok glad for sin gamle computer, hvor der er Windows XP på. Man ved, det virker, og det virker hver gang. Det der Windows 8, det er intuitivt, og det skal man give det. Altså, det er meget, meget nemmere at finde ud af, hvis man ikke nogensinde har lært noget før. Men det, at den tænker selv, og selv beslutter sig for, hvad den skal vise på den ene skærm og den anden skærm, og hvad den ikke skal vise, det forvirrer os, der er vant til, at maskinen bare gør, som vi siger, at den skal gøre. Så indtil vi lige har vendt os til Windows 8, så er de gamle godt nok steg i kurs. Men så er der nogen, der siger, at når Service Pack 3 den første kommer, så bliver Windows 8 rigtig, rigtig godt. Meget, meget bedre end Windows 7 og Windows XP. Men så er jeg, kan de bare komme med det hurtigt, så vi kan komme ind over det. Men den der, altså, langt, langt de fleste gange, når der kommer en ny model, så falder den gamle model i værdi. Fordi så, ja, det er jo den gamle model, det der. Men en gang imellem, så må man bare konstatere, at den nye model var bare ikke det, kunderne ville have, og så stiger den gamle model i værdi. Derfor så er det jo altid et chancespil, når man går ud og laver sådan en ting, mens man sender en ny model på markedet. Ja. Man bare taber dem alle sammen til konkurrenten i stedet for. Kender I trillingerne? Det er bare ro. Kylde, pylde og rulle. Eller også VVU og CRMI eller også Skoda Citigo. De tre forskellen på dem er fronten og baglygterne og så en lille smule udstyrsniveau. Citroën og Peugeot har præcis det samme. Peugeot 207 har en Citroën C2, eller hvad den nu hedder, som tvilling. Platformen er det samme. Så hvis nu Peugeot flopper, så hopper kunderne over på Citroën i stedet for. Citroën og Peugeot har ikke fuldt ud de samme ejere. Den franske stat ejer en væsentlig andel af dem begge to, men de er ikke fuldt ud ejer det samme. Der har VW, de har det meget, meget nemmere. Hvis folk ikke kan lide den næste udstyrsversion af Citigo, så forsvinder de hen til UP, eller også hen til CRMI. Fordi det er den samme bil, den har de samme køreegenskaber. Og hvis det, der er afgørende, det er optik, altså hvordan er bilen at se på, så taber man ikke kunderne over til nogle andre. Det, man bare skal være opmærksom på hver eneste gang, det er det der med, at i samme øjeblik, man skal ud og kigge på noget andet, så er det ikke sikkert, at man er lige så snæversynet, som hvis man køber en præcis magen til. Så kan det godt være, at man kigger bredere, og så siger, jamen så er det ikke nødvendigvis en i UP-klassen, vi vil have. Så vil vi måske gå en klasse op, eller en klasse ned. Hvis man, altså, jo, fra UP-klassen, der kan man godt gå ned til en Hyundai i10, I har nok opdaget, altså, det er den, jeg er mest vild med. Men hvis man gør det, så har man jo skiftet væk fra den konkurrence. Så altså, risikoen, den er der altid. Se i forhold til,
Men heldigvis er der nogle kunder, der er så trofast, så når de en gang har købt en Citigo, så er det altid Citigo. Med mindre de laver et fuldstændigt flop. Altså, de kunne jo lave et eller andet helt frygteligt. Det vi lige har regnet her med bilen. Kan man tjene penge på at have en bil? Sagtens, siger hende med de mange kørepenge. Eller formentlig fri bil. Ej, kørepenge, det er også derfor, jeg ved, at jeg kører min bil. Så falder det på. Hvis man kommer op på 20.000 kroner, så falder det til det halve. Og så er det jo mere at holde øje med, hvornår man kommer under 20.000. Men 20.000 gange 4 kroner, det er 80.000 kroner. Kan man holde bil for 80.000 kroner om året? Jeg havde en gammel chef, han købte det værste gamle lig fra Østtyskland. Golf, hvor man pillede bagsædet ud, og så man smækkede gule plader på den. Når han startede om morgenen, så gik der kvarter før, at man kunne trænge gennem røgen, der kom ud fra den, fordi der var ingen katalysator eller partikelfilter, der noget som helst på. Men til gengæld så var den billig at køre i. Den hamrer afsted med de der 22 km per liter. Så når han opgjorde hans udgifter, så kostede det 60.000 kroner om året. Han gav 21.000 kroner for den her 5 år gamle, eller 10 år gamle Golf. Den kørte de der 22 km per liter. Så han gav 60.000 kroner i udgifter af 80.000 i indtægt. Det er da godt nok, hvis man kan det. Så altså, nogen få kan tjene penge på kørepengene. Hvad hvis man kører taxa? Min lillebror, han siger, det bedste man overhovedet kan, det er fri biler, som kører pirattaxa i weekenden. Giver ingenting for bilen, når man får indtægter. Kommer lidt i fængsel, når man bliver opdaget sådan nogle ting. Ej, selvfølgelig gør man ikke sådan noget. Men rigtige taxavogne, de har en forventning om, at de får en indtægt hver eneste gang bilen den kører en kilometer. Så er der nogle tomme kilometer, hvor man kører tilbage igen eller hen til holdepladsen. Men ellers så har man indtægt på alle kilometer. Hvis man køber en varevogn og maler en kænguru på bagsiden, eller postillonen, eller hvad man nu regner med, der står der, så tjener man også penge på at have den her bil. Så nogle gange, så kan man tjene penge på at køre i bilen. Men også andre, vi må regne med, at bilen den er en udgift. Og hvis bilen den er en udgift, så finder vi bare den billigste. Hvis bilen har en indtægt, så tager vi der, hvor vi tjener flest penge. Altså, svært er det jo ikke at se på. Hvad så hvis bilen den altid giver 120.000 kroner i indtægt? Eller maskinen altid giver 120.000 i indtægt? Så er der ikke nogen grund til at regne det med hver eneste år. Så vi skulle bare finde den billigste maskine, når vi kun kigger på omkostningsdelen. Så alt efter, hvad der kan betale sig, så enten så finder vi der, hvor vi tjener mest, eller der, hvor det koster mindst. Det må jo alt andet lige være næsten det samme. Så kommer til det, vi kan ikke undgå det, når vi er syd for Limfjorden. Skat. Selskaber betaler i 2014 24% skat. 2013 betaler de 25% skat. 2015 betaler de 23% skat, og fra 2016 betaler de 22% skat. Som Peter Lyngård, han skriver i en af hans blancher, Danske Bank har et overskud på ca. 10 milliarder kroner. Betaler de så 25%, altså 2,5 milliarder i skat? Ej, det gør de ikke. Danske Bank, de betaler nogle få 100 millioner, når de betaler mig i skat. Altså, hvordan kan man have 10 milliarder i overskud, og så næsten ikke betale noget i skat? Danske Bank, de har jo været intelligente. De har købt et selskab i Irland. Det var ikke godt. Så det giver underskud. Så noget af det, de tjener i Danmark, nu må de flytte til Irland, og så betale underskud med. Det underskud, det kan man trække fra i skat. Så det betaler de ikke skat. Så har de også købt noget i Baltikum. Det er i Baltikum. Det regner de med, at de kommer til at tjene rigtig mange penge på. Men her og nu, der taber de penge på at være ude i Baltikum. Så det koster også. Så derfor så betaler Danske Bank meget, meget lidt i skat. Har vi ikke nogen selskaber i Danmark, der betaler skat?
alle de små grunde for sig, Danfoss, Carlsberg, altså Novo. Altså, vi har nogle af de kæmpestore, som betaler rigtig meget skat. Og så har vi alle de små, som ikke har råd til at have en revisor ansat, altså en statsautoriseret revisor, der bare har opgivet at være revisor, og så er ansat, som sidder og laver det eneste opgave, det er skatteplanlægning. Altså, hvis vi ikke kan spare en million i skat, så skal vi jo ikke ansætte en mand til 1 million kroner om året i skat, eller i løn, til at sidde og undgå til skat. Så hvis man har råd til at lave skatteplanlægningen, jamen, så kan man godt spare i skat. Men hvis nu man sparer i skat, fordi man investerer, fordi det er afskrivning, man har, så er der en forventning om, at man kommer til at tjene på et senere tidspunkt. Og så er det jo godt nok, at man ikke betaler skat. Så altså, det der med skat, altså, selvom vi siger, at der er 22% i skat fra 2016, så er det jo ikke sikkert, at den effektive skatteprocent, den er 22. Det skal vi huske at tænke, når vi regner med det her. Vores indtægter, det bliver til en tilgodehavende. Når vi har en tilgodehavende, så får vi på et tidspunkt en indbetaling. Indbetalingen, det er den, vi bruger i vores investeringskalkyl. Indtægten, den genererer skat. I samme øjeblik, I har skrevet op i regnskabet, jeg har solgt det her, så skal vi tage skat og moms af det, I har solgt. Det er jo meget, meget enkelt. Moms ser vi bort fra, indtil videre i hvert fald. Vores udgifter. Når jeg forpligter mig til at købe noget, så skriver det op i regnskabet. Når jeg forpligter mig til at købe noget, så kan jeg trække det fra i skat, hvis jeg ellers har fået det leveret sådan en små ting. Så får jeg en gæld, og på et tidspunkt så betaler jeg den gæld. Når jeg betaler, så ryger det med i min investeringskalkyl. Så hvis der er forskel på betalingstidspunkterne og så forpligtelsestidspunktet, så giver det en lille forskydning. Men så må vi bare regne det med i 2 forskellige år. Er det normalt, at der er stor forskel? I køber tit majtasker, gør I ikke? Stor traktor. Ustandsen. Når man køber sådan en majtasker, så kommer man ud og køber sådan en majtasker mellem jul og nytår. Og så har man en fantastisk flot majtasker, der står i Frankrig. Eller hvor den nu bliver produceret. Den kan man sagtens nå at få fragtet hjem på marken inden juli måned næste år, når man skal til at høste. Men det der er jo det smart ved at gå ud og købe den i december måned, det er, der har jeg lige regnet ud, jeg mangler nogle afskrivninger. Jeg mangler noget at trække fra. Så afskriver jeg den her majsasker, fordi jeg jo har købt den. Men når jeg har købt den, så skal den også være individualiseret på fabrikken. Det er sådan noget, I lærer, når I kommer over i erhvervsjord. At når en maskine, den er endelig individualiseret, de har skrevet op, det serienummer er Brians, så er det min majtasker, og så må jeg have lov til at afskrive på den. Men før den er endelig individualiseret, så har jeg ikke fået den leveret, og så kan jeg ikke afskrive på den. Til gengæld, så var der en landmand, der blev rigtig, rigtig træt af det, fordi hans majtasker, den var endelig individualiseret ved, at han har fået serienummer på den, og så brændte den, da den blev kørt op på tog til Danmark. Og så siger han jo så til majtaskerforhandleren sådan, jamen, så skal jeg bare have en anden. Nej, siger majtaskerforhandleren, det var jo din majtasker. Du har vel forsikret det. Det kan jeg så ikke huske i historien, om han havde. Men det håber jeg, at han havde. Altså, selvfølgelig har en landmand en forsikring, der dækker sådan noget. For ellers så er det da rigtig træls for. Men når den er endelig individualiseret, så er der også en risiko for, at jeg har risikoen på den. Det lærer I også i erhvervsjord, det der med, hvornår er det, når den svinger hen over skibssiden, så overtager I risikoen, og hvornår er det, når de bare kører den ud af fabrikken, og hvornår er det, når den bliver leveret færdig hen ved jer, at de så siger, så er det jeres ansvar. Altså, den værste, det er jo den der nye, man får leveret med fragtmænd. Han kommer kørende hen til fortuskanten, og så sætter han panden på fortuskanten. Og så siger han, nu har jeg opfyldt min forpligtelse, nu kører jeg. Prøv at forestille dig, at du ringer op, at nu står der 22 nye bærbare på en paddel på et fortog i Høje Tostrup. Og man bor i Roskilde, i hovedkontor. Når man kommer derud, så står der en tom paddel, hvor man godt kunne se, at de stod der. Frankmann, han siger, jeg har gjort, hvad jeg skulle. Altså, det er da træls. Der er bare godt betalt, når man har været.
Det har han sikkert fået visumverden til. Ej, dengang, de fik overbevist fragtmanden om, at han skulle blive holdende i det kvarter, der tog at køre fra Roskilde og så til Høje Tostrup. Sådan at de fik deres spærvarslet ind. Men min svigerdatter har synes, at det var træls, at han kom op og ringer på, og så spørger jeg, vil du kvittere for jeres nye køleskab? Ja, siger hun, når du har båret ind. Nej, siger hun. Nej, I har ikke købt med indbæring. I har købt med levering til forskant. Så står hun op på første sal, højgravid, og der står køleskab ned på gaden. Hvad gør man så? Så ringer man til svigerfar, så spørger jeg, kunne du ikke lige tænke dig? Og selvfølgelig kunne svigerfar tænke sig at bære køleskab ind. Men den der forskel, den kan vi tage højde for. Fordi det er jo bare jura, altså. Så lærer vi reglerne, så lærer vi, hvornår kommer pengene, og hvornår er vi forpligtet. Findes der noget som helst af indtægter, der ikke er skattepligtige? Jeg har en god nyhed til jer. En lottogevinst. Nej, der betaler du 15% i gevinstafgift, okay. Hvis den er over 200 kroner. Ja. Gave fra jeres forældre. Ja, op til, ja, op til ca. 70.000 kroner om året, sådan når det er pristalsregulære. Så altså, rimelige gaver kan man godt sige til dem, det kan de godt lide hver år. Og hvis I er gift, så er der et beløb til jeres ægtefælle også, og hvis I er børn, så kan man også give de 70.000 fra bedsteforældre og så ned til børnene. Jeg sletter lige det her fra videoen, kommer jeg lige til at tænke på. Der var nogen, der kunne lytte med. Ellers kan jeg ikke komme i tanke om noget, der er skattepligtigt. Jo, selvfølgelig er der nogle få ting, som er undtaget fra skattelovgivningen, men udgangspunktet er, alt er skattepligtigt. Med mindre jeres revisor kan overbevise sig om, at det ikke er skattepligtigt, og det er meget, meget svært, fordi han læser i loven. Omkostninger. Er det noget, man ikke kan trække fra? Repræsentation har i perioder været, så man kun kunne trække en del af det fra. Jamen, momsmæssigt, så kommer det an på, hvor mange der er interne, og hvor mange der er eksterne. Altså, der er en hel masse ting, hvor man kan gå ind og så sige, lige nøjagtigt, den her, den er ikke fradragsberettiget. Hvis nu I får arbejdstøj, så med mindre arbejdstøj, det er blå Kansas-habiter, hvor der med kæmpe store bogstaver står på både bryst og ryg, hvad jeres firma det hedder, så er udgangspunktet. At så er arbejdstøjet ikke fradragsberettiget. Altså, der er en hel masse regler, hvor man kan sige, jamen, der er der nogle særregler, hvor der er ting, der ikke er fradragsberettiget. Men ellers, så er udgangspunktet, det der medgår til at sikre, erhverve og vedligeholde indkomsten, det er fradragsberettiget. Til gengæld så er indkomsten skattepligtig. Det er udgangspunktet. Så når man arbejder efter det udgangspunkt, så er det nemt at finde ud af. Hvis man skal arbejde efter noget andet, så går man bare hen og spørger revisor. Og så får revisor nogle penge for at fortælle, er det rigtigt eller er det ikke rigtigt. Men udgangspunktet, det er det nemme. Sig, det er skattepligtigt, når det er indtægter, og fradrag. Fradragsberettigt, når det er omkostninger. Det gælder, hvad enten det er variable omkostninger, faste omkostninger, eller afskrivninger, eller renteudgifter. Så er det bare alle mulige særregler, at nogle af de her ting, dem kan man ikke afskrive på samme måde, som man har i sit regnskab. Når vi laver afskrivninger her, så den afskrivning, det er ikke den samme afskrivning, vi har i vores skatteregnskab. Så der skal vi lave særskilte afskrivninger. Renteudgifter, de er godt nok fradragsberettigede. Stiftelsesprovisionen, den er fradragsberettiget. Hvis lånet har en løbetid under 2 år, hvis lånet har en løbetid over 2 år, så er stiftelsesprovisionen som udgangspunkt ikke fradragsberettiget. Så der er en hel masse ting, hvor man skal tage stilling til, kan jeg trække det her fra, eller skal jeg ikke trække det her fra. Men vi tager som udgangspunkt og siger, at vi bruger hovedreglerne. Så bliver det meget, meget nemmere. Når vi har brugt hovedreglen, så siger vi, det er faktisk rimelig nemt at finde ud af det her, fordi vi tager renten og ganger med 1 minus skatteprocenten. Så har vi renten efter skat. Så siger Peter Lønker, så simpelt er det jo nok ikke. Fordi hvis nu vi også skal kigge på inflation, så hedder den helt rigtige faktisk, at det er i gange med 1 minus skatten, og så minus inflationen, og så dividerer med 1 plus inflationen. Men hvis vi har den, så har vi den, hvad hedder det, renten efter skat og efter inflation. Så har vi den helt rigtige procent tilbage, som er det, vi betaler netto.
Hvis nu vi har en rente før skat på 12,75%, så vil den efter skat være 9,56%. Det er jo fordi, vi ganger med 0,75. Vi trækker ikke bare 2,5% fra, for at komme ned til efterskat. Hvis vi tager og siger, før skat i løbende priser, så er den 12,75, så er den i faste priser 10%. Hvordan kan 12,75% minus 2,5% inflation blive 10%? Det er jo en test der, om jeg skulle komme til den vejen helt uge. Så hvis jeg er rigtig, rigtig heldig, så står jeg på side 41. Det var jeg ikke. Det var fordi, det var i den gamle bog, der stod på side 41. På side 52 i den nye bog. Realrenten, den er lige med den nominelle rente minus inflationen, dividerer med 1 plus inflationen. Så i det her tilfælde, så er det jo 12,75 minus 2,5, jeg må hellere huske at sætte procenter på, dividerer med 1 plus 2,5%. Er lige med 10%. Og der var jo, at det led der, det er jo det der, der gjorde, at man fik det tillæg, som Peter Lyngård, han kalder lidt mere tillæg. At man lige skulle huske også at dividere med 1 plus inflationen. Så bliver det ikke bare 10,25, men 2,75%, man trækker fra, når man regulerer med inflationen til 2,5%. Den side, hvor I lige har fundet formen på, er en rigtig, rigtig god side at have en gul lap, hvis I skal regne fast priser og løbende priser. Jeg regner til, at man kan bruge, altså den der, han skriver på 16 eller på 17. 17 er det bare, hvor siger, herren med minus inflationen. Ja. Det er mest rigtigt. Mest rigtigt, det er 16. Hæveåren ved at skrive til 16, det er mest rigtigt. Og så skriver han, i praksis og ved små renter, ved små procenter, så må vi godt bruge 17. Og så er den her diskussion, at hvad er en lille procent? En lille procent, er det 1%? Nej, det har han droppet i den nye udgave. Han skriver bare, i praksis gør man nogle gange det, at man bare trækker direkte fra. Men det rigtige, det er jo altid værd at bruge angstregning. Altså bruge 16-formlen, hvor man tager hensyn til, at det er jo ikke en, man skal give det med, det er en plus inflationen, man skal give det med. Hvis nu jeg tager renten efter skat, så bliver den med faste priser fra 10, så ryger den ned på 10,89. Hvis nu jeg tager og så siger tilnærmende beregning, hvor jeg bare tager først de 12,75%, og så trækker jeg 2,5% fra, og så trækker jeg bagefter en inflation fra på 2,5%, så kommer jeg ned på 7,06%. Hvor jeg bare tager lidt løsere.
altså 12,75 gange 0,75 og så minus 2,5%, så rammer jeg 7,06%. Er der forskel på, om man rammer på 6,9% eller 7,06%? Ja, hvis man har tilstrækkeligt mange milliarder foran. Hvis det er 100 kroner, man sidder og regner med, så er det ligegyldigt. Men hvis det betyder tilstrækkeligt meget, så bruger vi den helt rigtige beregning. Og hvis det ikke betyder så meget, så kan vi godt sådan bare tage det lidt mere løst. Så kunne vi endda være så grove, så vi bare sagde, jamen 12,75% minus 5, det er 7,75%. Og så sige, så er det den, vi regner videre med. Men det er kun, hvis det er små beløb, vi arbejder med. Og den der, det er den samme. Det var godt, der endelig var en, der turde sige noget. Pause. Vi starter igen klokken 2:30.